Jamen dels har jeg fået en masse udbytte selv, synes jeg. Nogle nye redskaber og noget opdatering af nogle ting, som jeg har oplevet i en anden kontekst. Det har været rigtig, rigtig godt. Fordi udvikling er rigtig vigtig for mig. Som jeg sagde lidt i mit oplæg derinde, så er det faktisk det, du lærer, det er noget, der kan bruges på det faglige, det personlige og det organisatoriske plan. Fordi jeg har oplevet, at det at være mentor for en person, som faktisk ikke engang er i organisationen i Aarhus Kommune, har betydet en stor forskel. Altså det der med, som der også blev snakket om i forhold til de der sosuer, at man får en mentor med det samme, fordi jeg tænker, at man meget hurtigt kommer ind i sit arbejde. Så jeg kan egentlig kun på alle parametre se gevinster ved at gøre det.